Skal man se leoparder på tæt hold, så er der ikke noget bedre sted end i Sabi Sands Private Nature Reserve uden for Krygerparken. Her kan man køre døgnet rundt med Land Rover Offroad, og det giver en helt anden intens oplevelse. Men oplevelsen i sidste uge blev endnu mere intens for os, fordi Joachim, vores assistent, han var så heldig at filme en leopard, der gik til angreb på de vortesvin, der går og hygger sig inde på græsplænen i campen. Bare se, hvad der sker her. Som I kan se, lykkedes det ikke for leoparden at fange vortesvin. Det har de faktisk meget svært ved. Så det er en skuffet leopard, der nu forsvinder om bag ved receptionen på Idube Game Lodge, hvor de her optagelser stammer fra.